din søn, Jesus Kristus. Kom os til hjælp med din Helligånd, og gør vores hjerte stærke ved hjælp af dit ord, så vores selvoptagethed ikke skal få ubrydelig magt over os, men at vi til enhver tid må kunne finde hvile i din nåde, og engang blive salige hos dig og Gud, ved din søn og Helligånd, som lever og regerer med dig, du ene og sande Gud, fra evighed og til evighed. Det var så god i forretning, at kongen ville have
styr på handlen, så han kunne få sin told og sin skat, og også af denne indbringende fiskehandel. Og derfor var det jo, at han udstedte den 10. februar 1516 en forordning, som kun tillod eksport af sild to steder ved Limfjorden. Og det var jo Aalborg, og det var Lødsted Øre. Og denne forordning blev så Løgstørs dåbsattest. Og det er derfor, vi er samlet for at holde fest. Den hvide sild, den skabte liv. Den skabte arbejde og handel. Og den skabte det økonomiske grundlag for etablering og udvikling af Løgstør. Løgstør, der hastigt voksede ud af ingenting, og i løbet af ganske kort tid bliver Vesthimmerlands ukronede hovedstad med både skoler og sygehus, plejehjem, dommerkontor, gasværk, slagteri, værk, en havn med adgang til alle de store verdenshave og en jernbane med direkte forbindelse til resten af Danmark og ud i Europa. Løgstørs historie er en succeshistorie, selvom der selvfølgelig både har været opgangstider og nedgangstider. Men det er en historie, der vidner om hårdt arbejde og om modet til at tage de store beslutninger. Om folkelig fællesskab, om sammenhold og stolthed og resultater, som stadig lever og skaber nyt liv. Der er ikke meget stilhed og fase over det. Der lægges i stedet op til fest, og det er derfor, vi holder festgudstjeneste. Og så dog, alligevel er der en sammenhæng. For en jubilæumsgudstjeneste lægger vi også op til, at man standser op. At man ser på årene, som er gået, og man tager nyt bestik af situationen og kigger fremad. Hvordan lyster vi så, at vores by og fællesskab skal udvikle sig i årene, der kommer. Og kirken, ja, den har jo også spillet en afgørende rolle her i byen, og gør det stadig. Man ser i historien, hvordan kirkelivet fulgte naturligt med udviklingen af Løgstør. Det var således midt fra Løgstør, som allerede i 1608 skænkede Løgsted Kirke en ny prædikestol. Som biskop synes jeg, det er et rigtig dejligt eksempel på samarbejde på tværs af byer, som vi jo nok måske kunne lære lidt af, også i disse tider, hvor samarbejdet mellem sognene i landdistrikterne bliver mere og mere nødvendigt. Vendelserne i det 18. århundrede, de kom også til at præge Løgstør. Allerede i 1840'erne, der begyndte man at tale om, at man egentlig burde have en kirke her på dette sted. Et kapel blev bygget i 1852, og købmanden Michael Simonsen, han skænkede i 1869 et stykke jord til en kirkegård. Og så var man så godt i gang